får jeg så lige at vide, med Fiat her, der skal der også stå punktummer imellem. Det står for fejl i alle ting. Nå, det var lidt håndligt. Det var lidt håndligt sagt, når vi nu har en Fiat på banen. Vi skal ud og se til nu, det går meget langt her. Det er den her Fiat. Og det så Arno Steinfeld, der er chaufføren. Det bliver altså langt sejt. Og det kan I se tællehjulet bag os lige under sædeføreren. Det tæller endnu. Og automatisk vil ruterblinket tænde, hvis han når de 100 meter. Det gør han der.